Gøje. Og så Karl, så kører vi kak. Jeg er en lille gøje. Mau. Altså nær en fisk. De giver mig. Hver eneste dag. Nej, de giver mig fish. Hver eneste dag. Men det vil jeg ikke have. For jeg vil hellere have lavet med is. Må lige se, kong Karl der, han fatter ikke noget. Han synes bare, det er en meget god sang. Dem kender jeg da, de der ord. Jeg er en lille papegøje. Jeg er en lille pittegøje. Har så ondt i min mave. For dem jeg bor hos, jeg er så nær i. Med fisk. Det er Hanne! Synger Hanne den sang for dig? det er flader. Du skal huske at tage fladen ned. Hvorfor? Det er fordi, det skal man. Inden solen går ned, så skal man tage fladen. Hvorfor? Det siger flagreglerne. Der er nogle regler for at flage. Hvorfor? Pourquoi? Hvorfor? Pourquoi? Pourquoi? Okay. Okay. Coca-Cola med is. En kastanje nu. En påske, en røv. En påske, en tiger. En påske, en næse. En påske, en far. En påske, en fisk. Is. En lille runden gøj. Det samme øje. Så er vi hjemme. Ja. Vores nye hjem. Skynd jer ind i den dejlige varme campingsvogn. Skynd dig ind til mor. Var det så hyggeligt? Var det så hyggeligt? Var det der? Prøv at se, Karl, vi går alle sammen ud. Vi skal have varme. Fordi vi har jo læst den færdig. Vi har læst skummetøjet færdig, ikke? Så sandaler og både badebukser, ikke? Jo, vi har faktisk lidt skummi færdig. Så skal vi synge. Nej, så skal vi lege med vores... Nu skal vi lege med vores faturier. Kan du have den på, Karl? Sylle. Siger du Blomsterprins. vores? En blomsterprins. Jeg tror Vilfred vil ikke have, at han hiver i den, for den går i stykker.
Han prøver den også lige så forsigtigt. Det rører bare lidt over min hue. Nej! Det er så mærkeligt. Og det er så mærkeligt. Mig synes, vi ligner hinanden så meget. Men Karl, han er ikke med i familien. Skal vi ikke lege med den der? Jo. Det er. Det var egentlig godt. Det er ikke Hanne. Sådan siger Hanne. Kan I ikke lige synge Vilfreds fødselsdag? Sang. I dag er det Vilfreds fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Ja.